Der er omkring 450 skibe ombord på Deutschland, som kom først i morges, og omkring 1100 på Itakara, som kom her for lidt siden. Og hvad skal de opleve denne her skønne fredag? Jamen, for det første så kommer de til at opleve Fredericia, fordi rigtig mange af turene, de går her til Fredericia. Deutschland er første gang, det er hos os, så der er omkring 250 gæster på tur, og de oplever rigtig meget gerne Fredericia, fordi det er en ny by. Og i Dakar bag ved mig, jamen, der er faktisk ikke solgt så mange ture ud af byen, så de er alle sammen på vej til at gå op i byen og opleve vores dejlige by. For byen betyder det jo, at vi for det første kan håndtere at have to skibe af den her størrelse inde på samme tid, på samme kaj. Og det betyder jo også, at der er mange mennesker på en gang, der får lov til at opleve vores dejlige by og vores lokation og destination. Det ene skib, det er sejlet fra Hundested af, og det andet, det er kommet over fra Rønne. Men hvordan kan det være, at der kommer to på en gang? Det er jo første gang. Det er nemlig første gang, og det er faktisk lidt ud af vores hænder, men det er simpelthen den måde, de har valgt, at ruten den er for deres skibe. Så da de spurgte mig for omkring et par år siden, om der var mulighed for det, så sagde vi måler lige på det, og ja, det var der. Selvfølgelig har det krævet noget planlægning for at se, hvordan pullerterne, om de nu kunne holde det ene og det andet og så videre. Der har været tegning og ingeniør indover fra vores side af, og så har vi også tænkt på, hvornår kommer skibene, hvad skal vi lave af events i byen. Så der er dejlig festivalstemning op i byen i dag. Der kommer til at være live musik, der kommer noget ned på kajen her, men der kommer også til at være op på J.B. Nielsens plads og andre steder op i byen. Og så er der selvfølgelig også marked, så turisterne rigtig kan købe souvenirs, og det har jeg hørt, de har sagt til mig, at de skal op i byen og gøre. Hvis et Lillebælt eller Fredericia Helles team har jo super på det med de frivillige og guiderne, og de glæder sig, fordi det er tyskere, så der er en masse nye tyske guider, der er ude på tur i dag. Der kommer faktisk to skibe mere senere på året, den 8. august, hvor det er Serenade of the Sea, som har været og besøgt os et par gange, men hun kommer til at ligge alene nede på vores kaj, fordi hun er så stor. Og så kommer Amadea, som vi havde besøgt den anden ende, til at være over på en af vores andre kajer, så det bliver også en spændende dag. Så med de her 20 anløb minus nogen, vi ikke lige helt har kunne stå for, der er blevet aflyst, så synes jeg, det er super flot, og vi har også rigtig mange anløb allerede næste år.